Jeg hedder Asger Monson og hotelmanager på Hotel Dalgas, og har det seneste stykke tid brugt meget af min energi på at gennemtænke hele det her projekt omkring Art Hotel Dalgas. Hele ideen med den her bygning kom egentlig af, at den førhen havde været drevet som hotelværelser, men helt tilbage i 1924 blev bygningen opført af de lokale håndværkere, hvor det var en teknisk skole, hvor eleverne kom ind sammen med mester, byggede skolen og gik så i skole hver aften fra kl. 7 til kl. 10. Bygningen er jo håndværksmæssigt veludført og har så hen over årene stået lidt i forfald. Og det drev mig så energien til at sige, at vi skal have liv i bygningen, den her gamle tekniske skole igen. Derfor så gik vi i gang med at renovere, restaurere og skabe rammen om de her 9 nye værelser med det gamle håndværk i fokus. Og tænkte så også, at hvordan vi kunne få noget nyt liv ind i bygningen, få nogen til at synes, det her det var interessant. Det er et vildt projekt. Det er, hvor kulturen og erhverv virkelig binder sammen og gør noget helt fantastisk for vores by. At det skulle være 9 kunstnere med relationen til Brande på en eller anden måde. Om så de var afdøde, skulle de hyldes, og de nulevende, de skulle have lov at slippe deres kreativitet løs. Vi havde så indkaldt til møde med kunstnerne, og der kunne vi simpelthen bare mærke, at de alle sammen, de var jo tændt af ideen, og var nærmest klar til at gribe penslen med det samme. Man snakker tit og mange gange om kulturen, hvordan binder man erhverv og kultur sammen endnu mere. Det synes jeg virkelig, at Kunsthotellet her i Brande viser et nedsmeltning af det sammen, og det synes jeg er en fantastisk historie, som man virkelig, jeg får helt kuldegysning, når jeg fortæller det her, fordi jeg er så vildt stolt af det. Når man kan mærke den der energi, der er ved sådan nogle sprøvende hjerner, så bliver man bare endnu mere løftet i hele det her. Og så sagde vi, jamen nu er der ingen tvivl. Det er det her, vi skal. Hele den energi, der var omkring det her, det satte vi i gang. Og kunstnerne blev så lukket ind i Street Art-ugen sidste weekend i juni. Og havde så 5 uger til at lave deres værker. De har selv designet deres gulvtæpper. De har selv valgt farver på gardiner, og de har selv valgt farverne på sengeskørterne, der er her rundt. Så det er helhedsoplevelsen af, at de selv har været med ind i at opføre deres værelse. Nogle gange så giver det jo nogle helt andre vinkler på tingene, og det er jo hammer interessant. Så alt i alt her i Kunsthotellet kan du få nogle vilde kunstneriske indtryk, både på tværs og forskellige kunstarter, som virkelig bare taler til dig, når du bor. Mennesker kan komme fra hele Danmark, fra hele verden og besøge vores lille kunstskat midt her i Lille Brande.